8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Rigtig godt løb! Vi starter med at forberede os sådan i januar. Og retfærdigvis så er det nok nogen af os, der starter med at forberede sig i januar. I hvert fald i praksis. Der er sikkert nogen, der forbereder sig mentalt fra januar og så frem mod, at løbet afvikles i juni. Men det er i januar, at vi får sat holdet. Så er Nordic 24 skudt i gang, og spiller mig her også. Vi lå i den øvre del af den nedre halvdel. Og målet over det var jo så at konvertere det til at ligge i den nedre del af den bedre halvdel. Teknikken, ikke? Så glider man jo, fordi jeg får ikke lagt vægten det rigtige steder, inden jeg kører over de rødder der. Og jeg faldt en enkelt gang. Ja, men det var bare fordi, at så er det cyklen der væk. Men cyklen er bra for det forstår. Der sker et eller andet, når man pludselig er fedtet ind i mudder og kæmper for at nå i mål med et eller andet, og at det er på så intens og en opsætning. Som en enhed, men det er i hvert fald sådan, du blandt de 20-30 forreste. Ja, jeg skulle også være nummer 30, der ikke kommer op af. Ja, og så er der allerbærst. Så selvom der ikke er nogen af os, der er store mountainbike-talenter, så går der jo hurtigt lidt konkurrence i det, og en sult efter at gøre ting lidt bedre. Så det der konkurrenceelement, det fylder. Nu ska vi ta oss sammen. Dr. Andersson har kört 10,5 kilometer. Det er rent lydbane noget. Det er helt vanvittigt. Men fik overhældet en masse. Jeg tror, vi vandt lidt på placeringen. Og i løbet af de 24 timer udviklede sig meget spændende, fordi vi lå lige der på breakpoint. Skulle det lykkedes os at komme med op i den bedre halvdel. Og det lykkedes jo, men det lykkedes jo så først på de 2 sidste omgange. Der burde være masser af tid. Vi kan alligevel ikke nå 3 omgange. Det er enestående godt. 17. plads. 17. plads? Ja, du har taget de andre 2. Og han er på kun 1 minut bag dig. Men, Nej, let. Omgang 18, lad os se her. vi gik efter den 18. plads. Og så blev det 17. plads, men altså, det skal jo ikke. Hvad blev I? Det er 21, tror jeg. Vi mistede. Yes! Og det er godt klaret. Så giver jeg Får vi noget for det? Lad mig også sige. Nu kom Claus heldigvis sådan rimelig hurtigt efter. Men når man bare vrider. Jeg var lige dernede, for jeg havde set dig køre forbi ved et tilfælde. Er der ikke nogen, der ligner Claus? Ja, når man kommer op. Sunstone Capital på igen i 2014 med et nyt hold, der skal gøre det endnu bedre. Man lå derinde og tænkte, jeg vil helst ikke op igen. Og det eneste, det drejede sig om, det var bare at køre pisse hurtigt hele tiden.